Skaldyr er en kærkommen gæst på menukortet på Hotel Dagmar. Og med lidt kaviar på toppen, ja, så bliver det ikke meget mere eksklusivt. I dag skal vi lave lidt med jomfrummer og pistacie, og så lige lidt dejlig kaviar og citron. Vi starter lige med at ordne vores jomfrummer, som vi lige brækker ned her. Så knækker vi den lige her. Hvis man ikke lige har fingrene til, så kan man bruge en saks forsigtigt. Så når vi kommer ned her, så kan vi lige trykke med en finger, og så kan vi lige løsne forsigtigt. Så får vi lige det sidste tarm med. Skroven her, den bruger vi selvfølgelig til at lave fonger på, så vi kan lave en dejlig jomfrumme, vi skal have til vinter. Så vi har noget, vi holder varme på. Så giver vi dem lige lidt salt, så vi lige let rimmer dem her. Så når de lige er stået her og trukket lidt salt, så trækker vi lige det værste væske ud, så der er sådan lidt mere fast i strukturen, inden vi smider dem på grillen. Nå, så tager vi lige vores pistacienødder her. Vi har valgt at købe grønne pistacienødder, så de får den der flot grønne farve. Vi skal lige have lidt i her. Så har vi lige lidt mandeldrik her. Så giver vi lige svin og tæsk her. Så tager vi lige og skraver det hele ned en gang her, så vi lige får det hele med igen. Så fyrer vi lige det dejlige citron i, noget skal, lidt salt. Så giver vi lige lidt tæsk igen. Ja, det smager bare meget godt. Så giver jeg lige en skide salt mere. Og en lille smule citronsaft. Så har vi lige vores små søde jomfrummer her. Duber vi lige lidt med lidt dejlig olivenolie. Så lægger jeg egentlig bare lige dem på grillen her. Og så vender vi lige her en gang. Kigger lige, hvordan de har det. Jeg kan se, at de begynder at få lidt farve. Og lidt dejlige grillmærker. Så giver vi lige en gang olie igen. Nu når vi har rimet dem, så er de i realiteten tilberedt. Så de skal kun lige have farve og varme her. Og så er det det. Så tager lige vores små jomfrummer her. Lige at lægge op en gang. Så er lige vores dejlige kaviar, aubergine. Og så tager vi lige vores pistacie her, som lige klipper på. Og så her til sidst, så giver vi lige en lille smule dejlig radisskud. Bare lige for at ramme det skarpe i retten, da vi både har sådan lidt dejlig creme og lidt saltet her.